Advarsel. Denne video indeholder rød maling, skrig, larm og jumpscares. Hallo? Hallo? Kan du høre mig, Philip? Hallo? Ja, Mads, kan du høre mig? Let's go, vores proximity check fungerer. Let's go. Vores Kan I proximity høre check mig? fungerer. Ja, okay. Hej. Man kan ikke Burde fortsætte vi med ikke den. snakke engelsk? Burde vi ikke snakke engelsk? Nej, bro. Hvad skal Hvorfor skal vi Ja, vi skal lige huske YouTube. controls, og så der, ja. Det er F. Ja, Og så bro, dem der, det... det er danskere, vi snakker til lige nu. Hvad skal jeg lige få Wait, hvordan videoen? tager man lommelygte Nu skal vi frem? klare spillet. Hvordan tager man Hold da, lommelygte? Det er F. Dreng, kom lige. Nej, Nej, det er ikke F. F, lov. Men vi har ikke nogen lommelygte. Vi har ikke nogen lommelygt. Altså. Prøv, vi kigger lige på my hinanden, God. vi skal lige aftale, vi vinder det her spil. Kom lige, kom lige. Ja, Jesus, hvorfor skal vi? Okay, Ja. Vi vinder. vi vinder det her spil. Vi vinder. Vi vinder. Vi vinder. Okay. Okay, måske skal vi følge så. Ja. Har vi sådan en idé? Nej. Det er altså, det er jo ikke sådan noget personligt, bare sådan en idé. Ja, men det er fint. Hvor Ja, jeg kan godt Kan du mærke, huske jeg der hvor vi, der hvor den her mand så bare kom og flækkede os ind? Nå jo. Nå ja. Og I skreg bare. Fuck. Jeg tror ikke, det er den rigtige vej, men jeg prøver bare. Drenge. Ja, vi prøver. der! Jo, det er den rigtige vej. Og det, Jamen, vi har ikke brug for døren det endnu. var sgu hurtigt, vi fandt det. Kom, vi skal ind ad vejen. Ja, Så er det der er lige lidt, over. der er lidt ekko, når jeg snakker, kan jeg mærke. Især ved Philip, Det altså. ved jeg ikke. Fordi jeg er Sigma. Okay. Ja. Nej, det var Åh, den det her er her, vej. hvor I døde. Det er her, hvor I døde. Nå, ja, det ligner stadig, du er liv, men okay. Hallo? Ja. Jeg er Vitus. Ja. Jeg er herovre. Vitus gik det. Kom. Nå. Jeg skal væk fra dem. Jeg kan ikke det der med. De er gået den helt forkerte vej, kan jeg godt mærke. Hvor gik Mads hen? Nå jo. Fuck you, Madsen. Bro, du er bare spilling around. Kom, vi skal klare det her, Philip. Ja, det må vi heller. Jeg kan bare mærke mig, at jeg kommer lige om lidt og flikker. Okay. Nej, hvis. Jeg fandt døren igen. Okay. Jeg husker det var, når man kom til døren her, så kommer den normalt herfra, og så herfra. Og så var det her. Hallo? Hallo? Vitus? Det har du. Jeg hørte lige en skrige. Jeg hørte et eller andet. Det er sikkert Mads. Vitus nu. Okay, jeg føler, jeg går i cirkler. I want. Kom. Mads. Jeg føler sådan lidt... Mads. Mads. Fuck, det kunne være sjovt, hvis hans krop bare lå lige rundt om et hjørne. Og sådan... Ja. Take I det. Oj! Hallo, guys! Philip, han var ikke død. Jo. Ja. Ikke noget? Hej? Hvad? Ja. Ja, kom. Har I ikke fundet det endnu? Nej, har du? Hvad vil gå Nej. først? Hvad vil gå Nej, først? vi skal ikke den der vej, Philip, nej, Philip!
Det var der, hvor vi døde sidst. Det var det faktisk. Jeg Kom, tænker ikke ja, lige, det er vi da skal en god idé, herover at gå den her ved vej. Ja, det er mega sjovt. Der er intet herovre, jeg ved. Det er her, hvor monster det er det spawner, hvis vi har været der for lang tid. Drenge. Selv du spiller Fortnite. Hvad? Der er et eller andet her. What? Jeg er vildt sådan dødelig. Nej. Jeg vil ikke. Philip, den er mig nu! Og husk at abonnere. Det er gratis at abonnere. Altså abonnere. Det er mega sjovt. Det er mega sjovt at abonnere. Nej. Oh fuck. Jeg kom væk. Jeg kom væk. Jeg tror ikke det der det er så godt. Der er nu en tog. Flexet. Ja. Skal det gå? Fast. Du er 60. Kigger lige herover. Nej, kigger lige herover. Nej, kigger lige derovre. Nej, kigger lige derovre. Hallo? Er der nogen? Jeg fandt det. Let's go. Men hvad var det nu, der gjorde? F. Okay. Nile. Let's go. Okay. Hvor var det så exiten var? Okay, min sanity den er faktisk fuld. Okay, husker du den her vej? Den her vej? Den her vej? Den her vej. Her. Ja, der var easy. Og jeg har den. Høj. Ja. Okay. Ah! Der er låst op der. Det tænker jeg er den rigtige vej. Gud. Hjertestop. Gud, hvor Philip er den var. Jeg overlever. Jeg overlever. Hvad var det? Whatever you don't look back. Okay. Let's go! Woohoo! Jeg skal vente på dem. Nå, Philip er stadig i live. Jeg tror det var deroppe, det må ikke være så godt det her. Yikes. Jeg tror det er meningen, jeg skulle have gjort sådan der. Well. Hvordan er han stadig i live?
Så venter vi jo bare på ham. Der er lidt mørkt herinde. Yo, Philip! Philip? Regel nummer 1. Der er en til pil der. Der er også en til pil der. Jeg håber ikke, der tager mig en til mig, så der. Så den vil jeg skal gå derover for at sætte den pil så der. Den vil nu her, jeg skal gå herover. Og når jeg så er gået herover. Philip! Mads! Philip! Philip! Mads! Oh my god! Hvorfor kunne du ikke bare dø? Jeg vil gerne videre til næste niveau. Nå. Oh my god. Okay, let's go! Vi gjorde det! Let's go. Philip, kom. Jeg har ventet så lang tid på dig. Kom. Let's go! Let's go. Finally, bro.